Nå, så ved vi det. Ej, og I har også gået lidt knuder på og alt muligt snyd. Var det det? Bedste træner er det. Men ikke hvis de løber. Hvis de løber ud af, så må man godt jagte. Hvor er du udenfor? Det er ikke, du kan ikke selv komme op, tror jeg. Jeg kan ikke komme op. Jeg kan ikke komme op. Det kan du ikke. Kom her. Prøv lige. Du lige en brev. Man kan umuligt rejse op. Kæmpe nu ordentligt. Nu må I lige meget højt. Du vil tage bukserne nu. Kom lidt herned. Giver man øje på. Kom lidt herned. Kom lidt herned. Klar, go! Ja, hold så ude. Det tæller ikke, jeres ringjørn. Hvad giver man Nej, hvor er det varmt det her. Kom nu, Andersen. Andersen, nu skal du ikke give op. Det er virkelig behageligt for en Tæller det ikke kun, når man er nede og ligger, eller hvad? Hvad hvis man får dommeren til at vælte dommeren? Nej! Hvad fugle er det? Er I klar? Er det god røv? Er der en af de, skal have en ass-jack? Er det en, der skal have en ass-jack der? Sådan, der tror jeg en ass-jack. Der er en ass-jack. Og så kører vi. Er I klar? Ja. 3, 2, 1, go! Go, go, go! Så kommer vi ikke op igen. Vi kan lige så komme op i det liggende. Akker han gjorde. Jeg kan ikke komme op igen. Go. Jeg kan lige så godt glemme det. Jeg kan ikke komme op igen. Jeg er færdig. Må lige lade mig se, om jeg kan komme op. Jeg tror ikke, jeg kan komme op. Jeg tror, det kan. Kom så. Det er ondt på ham, fik jeg lige. Kom så, efter. 1-0 til Arthur. Nej. Ja, vi kan bare fortsætte. Vi skal ned. Det ser helt ondt ud. Kender man ham der? Ham gad jeg altså ikke møde på en mørk aften. Vi tager nogle billeder med der video. Det ser helt naturligt ud for spillerne. Han er lige med her. Jeg er 1-0 til Jacob. Over hele tiden. Det kunne du ikke komme op. Og I når ved at brække benet. Det er til Jacob. Ja, det er Jacob, der fik den. Ja. 1-0 til Jacob. Du vil tage bukserne, Jacob. Kom så, Nico. Men nu er det ikke fordi, det er varmt, jo. Jeg kan danse. Det ser fuldstændig andet ud i skallen. Ind på Morten. Det er på Morten. Jeg kan ikke nå at råbe. Jeg kan ikke mere. Jo. Kom nu. Attack. Lad være med at hoppe sådan rundt for helvede. Man sveder simpelthen så... Det bliver et øjeblik. Kan vi få en klud? Skal være en så cola? Apotekeren snaps. Jeg får Apotekeren snaps skal frem. Hvad er det, apotekeren snaps, der får? Hvad med vent mig nu? Så bliver jeg nede. Kom nu bare i gang, I to. Du har faktisk meget god kondi, var Nicolaj? Altså forhold til... Ind på Morten igen. Jamen, skal vi så ikke sige uden Morten, og så den, der lige først ligger ned? Kom igen. Det er meget stillestående. Det er bare for at hvile armen. Det er flad på. Vi har faktisk helt vildt meget... Kildemanden søn. Det er ham nede på... Bare lidt område. Ja, vi har samme køkken. Det er ikke, hvis I bliver så fede i dag. Hvor det kunne være sjovt, at I har handsker på. Det er fuldstændig sådan set æberne i solen.
Du kan ikke komme til at stå i. Du kan stå sådan her. Du kan ikke trække armen. Kom nu, Nikolaj! Så skal der lukkes, så skal der lukkes! En gang til, må være sikker. En gang til. Slet ikke. Jeg har overhovedet ikke mærket det. Kæft, hvor har det varmt. Så der laver den der med dig nu. En gang til. Hvad var det? 1-1 eller hvad? Ja, 1-1. Der er det sidste afgørende. Den afgørende. Jeg henter vand inden. Jeg henter apotekerens snaps, inden vi skal i gang. Sådan 2-0,1'er skal jo have et glas vand inden vi går i gang med det der. Det var flot. Mega vinder. Det er 2 nye kompetanter. Det er nakket just. Den på den ene side. Tag sådan 10-12 ture rundt der. Der var I helt pænt af bagefter. Slå du ikke hovedet, Dennis? Jeg tager lige til. Slå i hovedet. Så kom af. Det ved jeg sgu da ikke. Og så ned i knæ. Kom så. Kom så. Alle de gode venner, de vil slet ikke kæmpe. Det får se de små. Nu starter jeg. Som Jakob siger. Hop på! Hvad var det? Det var 1-0 eller hvad? DDF-sejt. Jeg har tabt billedet, Jakob. Det kan være, I kan komme i DDS-bladet næste gang, næsten først. Det er også det, jeg siger til Jakob. Må jeg ikke se hans skriver? Kom nu. Hvor høj og flot og rank du er med. Og i lige måde, tak. Tak. Nå. Nu passer det i garden. Ja. Øjenbind. Så er der ude